Yep. Hej så, og velkommen til min YouTube-kanal. I dag skal vi have en lille unboxing af denne lille pæne sag. En dejlig iPhone 4S. Det må jeg lige undskylde, det var sådan en baggrundsstøj. Og så har vi skin. Sådan noget skin, metal. Jo, I kan lige se det. Sådan der. Det er ikke pænt. Det skal vi have på bagefter. Nu åbner det på snillet så. Så kan vi finde ud af at åbne det. Okay, det er ikke fuldkommen fucked. Ellers den så sådan sidder og man ser en unboxing. Så den må jeg pakke det op. Fuldkommen. Så har vi den lille pussycat. Dejlig iPhone. Den er nok hvid. Den er haft en sort. Sådan en lille ting. Så ja, godt. Så har vi en dejlig lille folder. Hurtig start. Fingerspidser, iPhone 4S, iPhone 4S. Så er det lidt som er. I kan nok ikke se det noget. Jeg ved ikke om I kan se det sådan noget. Der kan I heller ikke. Købs for 2 kroner lige her. Skål. Ej, det er sjovt. Så har vi sådan en lille oplader stik. Den bliver dejlig hørsel, det gider ikke lige bare blive, fordi jeg bruger mig alligevel ikke. Og så har vi en dejlig lader. Synes I det egentlig? Og ja, her er monsteret. En lille telefon. Nå, ja. Skal vi se at få lagt skin på. Det er det bagsiden. Sådan noget klisterværk. På. Jeg skal lige gøre det rigtigt. Folk skal være kamera skulle være stedet lidt bedre. Og inden I giver nogle forslag her til kanalen, hvis der er noget, der skal ændres, så gør jeg det gerne. Hvis der er noget, jeg synes, der er dårligt, hvis der er noget, jeg synes, er godt. Endelig giv ros og ris. Det jeg bliver rigtig glad for. Men ja, ellers jeg lige kommet hjem fra skole og så den var kommet. Så tænkte jeg, sådan Jens skal vi vide her. Jeg må nok lige hælder til det her af først. Sådan noget screen saver. Det vil jeg bruge for, når jeg sætter den op. Det blev vist lagt meget præcis på, tror jeg. Tænk. Sådan noget. Det her skin noget, det er noget mit far fandt, så det må jeg simpelthen ikke lige spørge mig om, hvor det blev købt. Og det her har jeg noget mere af, så det vil godt lige play. Så har vi det her. Det er forsiden. Nu må vi heller lige gøre det rigtigt, ellers er det ikke så godt. Jeg må lige ønske, det tager lidt lang tid, men jeg vil gerne have det gjort en lille smule over midten. Der er ligesom flået op. Det kan også være nogen, der synes, at den går for hurtigt. Laver med det. Grunden til, at måske billedet eller noget, måske synes, at det er lidt dårligt, fordi det ikke kan se mit ansigt. Så er det meget undskyldigt. Men jeg er simpelthen så spændt. Jeg har ventet lidt på den i stykke tid, fordi så skete der en fejl i her nippelag og sådan lidt. Så jeg er meget spændt på at både få startet den op og det hele. Lige prøv at se. Nå, så skal vi have lagt forsiden på, og det hele er taget af. Udi.
hvert fald hvis jeg selv kunne sige det, så er jeg faktisk godt lide det her skin. Meget pænt. Jeg kan også godt lide det der i 3, det er også meget flot. Flot. Men ja, han synes selv den er nogenlunde pæn. Kan vi kigge, fanden. Nå, det er salt. Lol. Nej, jeg sidder oppe i mit køkken lige nu. Men ja, her er den. Den er, jeg synes den er meget pæn. Nu må jeg lige ansøge lidt den hund, I kan høre i baggrunden. Hun er gang. Ja, lidt. Nu er lidt tosset. Pusset. Men ja, her er den. I fin stand, det hele. Rigtig pæn faktisk. Men ja, det var sådan set min lille unboxing. Så jeg håber, I nåede. Håber faktisk bare lyden er meget god. Fordi jeg kan se, at jeg har lidt prøvet at sidde den her måde. Jeg kan godt se den her stilling. Fuck, det lyder nasty. Men ja, ellers det var det. Og så vil jeg bare sige farvel til jer. Der skal nok komme nogle flere videoer ud af her en af dagene. Så. Men jeg håber, I kunne lide den her lille unboxing. Undskyld, hvis det larmer. Ja. Det må jeg sådan set meget undskylde. Men ja. Der skal nok komme nogle flere videoer. Mange forskellige videoer. Og jeg har besluttet for, at jeg vil ikke lave let's play. Jeg vil lave nogle få. Jeg laver en her senere på et tidspunkt. Om hvor jeg deltager i Diamantjagten, som Brian fra Danmark har lavet. Som jeg faktisk også har set, der er mange, der laver. Så det kunne være meget spændende at prøve. Men ellers så ja, tak fordi I så med. Det betyder rigtig meget for mig. Men nu tror jeg vil tage noget af min iPhone 6.